Caféen har 10 års jubilæum, kan man ligesom sige. Og nu er det søndag, og vi har holdt fællesramling i siden klokken 10. Og nu er vi blevet fulde. Men det går over lige om lidt i morgen en gang, sikkert. Men jeg vil gerne fortælle om, at på fredag, hvis kameraet lige følger med mig herhen, ikke? Så kan man se her, plakaten her, ikke? Det her koncert her, det var en koncert, som jeg lavede sammen med min ven, Lars Clausen, som står der. Han er i København nu, så han kan ikke være her og komme med på billedet. Jeg ved ikke, om han har sagt noget eller hvad. Men i hvert fald, hele repertoireet af alle de bedste orkester, som vi overhovedet har i den her, stillet op her. De andre, de kom i går. Dem kan man se der. De har store bogstaver. Det er fordi, de er så små selv. Det kan man se. Det er sådan, det er det, det går ud for, ikke? Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg ved ikke, om det er farvevideo. Det er grønne plakater. Men man kan bare se min røde næse. Ja, det er helt vildt. Ja, Frans. Hvorfor den fader min? Det er den med mindst lige. Jeg har aldrig gættet det. Det er en bog.
Ja, og jeg vil sige, at i fredags var det en yderst fornøjelig aften. Jeg ved ikke, om jeg bliver krydsklippet ind i... jeg får lige at vide i min øresnegle, at jeg bliver krydsklippet ind i koncertoptagelserne fra i fredags. Og jeg vil gerne her benytte lejligheden til at undskylde, at jeg ikke var i stand til at synge helt så godt, som jeg selv havde regnet med, da jeg var oppe med Birbøb, hvor Michael ikke var der eller der, som jeg også sagde noget om. Men sådan kan det jo gå, når det skal gå hurtigt, og det er der ikke noget, der vil. Sådan blev det, og sådan var det, og det var en fed aften, og vi blev herligt fulde. Og nu er vi snart ved at være herligt trætte, og vi vil gerne snart hjem, tror jeg. Ja, det har jeg så. Og hvis jeg ser lidt sløret ud, så er det ikke kameraoperatøren, der ikke har stillet skarpt, så er det simpelthen mig, der er sløret. Så ved jeg det. Tak herfra, ikke? Det er ordentligt. Støde ind på lige her. Så er reglerne som følger. Man kan rafle om fadøl her, så længe jeg bestemmer. Skal de have store eller små fadøl? Det her er den lille model, det er den store model. Den store model, så står man med fire terninger, man betaler det, øjnene viser. Så nu står det. Ja, 6 plus 5, det giver jo 11, og 5, det giver jo 16 kroner. Ja, det kan man ikke, så må man låne. Jeg skal lige have alle fire. Ja, jeg kan to, ikke? Jo, jeg har slået en af dem. Ja. Nu begynder det at blive svært, synes jeg. Det er 14. 14 og 16. Det giver jo 30 kroner lige ud for to store fadøl, mine damer og herrer. Sådan er det. Hey! Og så 2 kroner for at række glas. Okay. Og så kommer de. Det bliver 58. Og 58. Jeg har aldrig hørt det. Jeg må lige over. Gæsterne har været enormt fede. Ja. Jeg har sådan lige for helvede. Oros, han fik fisk i går. Det er jo dagen næsten min fødselsdag. Du har faktisk selv aftalt det, hvem andre er. Hvad? Du har faktisk selv aftalt det, hvem andre er. Det vil I have i avisen. Ja. Det er jo da udmærket, ja. Der var... Silver og små. Ja. Ja, den der. Hvad er de store, hvad er de små? Bare sådan en som din derovre. Den er ganske almindelig. Almindelig øl. Så kan vi altid få nogle flere. Vi slår. 6, 10, 14, 15. Hold kæft, de er dyre. Hvem først? Det var først. Ja. Nej, det er billigt. Og hvad er så den der? Den er god. 11. Så har vi 26. Hvor mange skal du have? Jeg skal 3. Hvad med den sidste? 13. 39 kroner for 30. Man har ikke talt, ja. Man har ikke talt, man gør det.